Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi duo med Billy. Og vi har en del game faktisk, men der var så mange andre, så jeg skulle klippe en del af dem fra. Men I får nogle af dem, og nogle af de games, der havde vi rigtig sjov med en minigun. Den er jo blevet buffet lidt, det havde jeg helt glemt, og så fandt jeg ud af sådan midt game, at den var egentlig blevet ret god. Så den havde jeg lidt sjov med, så det får jeg nogle clips af her. Fix, yeah, Dennis. Nu håber jeg ikke lige dør for at lade mig igen. Nej, okay. Jeg kan også den par bly der, så kan vi lede os derhen. Det er dog. Jeg skulle lige sige, det jeg dog. Skal lige have map på igen. Hvad nu? Hvad? Jeg skal lige have map på. Hvad der skal... Jeg er ikke led op på den der bro der. Okay, nå, det havde jeg også sagt. Ja. Det gjorde jeg! Det er simpelthen... Det mener jeg. Jeg glemmer det. Det er simpelthen uheldigt, det der. Skal jeg lige... Nu har jeg jo spillet meget med Bims, ikke? Så er det bare lige sådan... Nej, det gider jeg ikke spille med dig, hvis du bare bliver sådan Bims. Okay. Han råber og skriger helvedes til at få en hjernblødning, mand. Hvor fanden er anden henne? Den er stukket. Den er... Okay, den bevæger sig simpelthen. Jeg gør den ikke det? Jo, den er bare på vandfaldet. Oh yeah. Og derfor er jeg sådan noget ved Lucky. Men skal jeg ikke også lege med den her... Det er jo klovne ting der, jo. Nu skal jeg en score på 10. Jeg synes, det er sådan lidt, at vi skal stå og lege med dem her, for det er sådan midt i mappet. Ja. Hvor du lige skal bruge bålet også. Så bare 10, ikke? Jo. Og jeg kan godt blive med at gøre noget. Jeg kan blive med. Kan du hen her i anden, inden du dør, måske? Var der ikke nogen, der landede? Jo, der er lige nogen over os. Ja, men vi skal hen her i anden til dig, kom. Hey, folken lander med mig! Han lander op. Nåede du at lande ved den? Ja. Okay, så er det mine. Her er en shotgun. Her er en shotgun, det har jeg ikke. Jeg har ikke nogen våben. And, jeg har fundet den af i badgrad. Au. Nej! Jeg skulle lige være venner. Stop af! Skal jeg? Ja, der er også en af mig. Ja, der prøver at pickaxe mig. Her er en shotgun, okay. Hvorfor bitches, man? Jeg vil nok ikke få anden, fordi jeg var en eller anden, der havde lagt mig med en shotgun, og jeg havde en AR. Butch. Oh my god. Hvorfor? Hallo, venner. Lad nu... Hvad den der drum shotgun? Hvordan er der to og begynder at pickaxe mig, når jeg ikke får anden? Nå, fik du ikke anden? Jeg lader lige på den, den kan ikke registrere, jeg trykker i. Og så to, der kommer og pickaxe mig. Nu har jeg den, ja. Sådan, det var da også på tide. Jeg har ikke noget våben. Og lad mig. Og så lama du. Lama. Nå, okay. Jeg går for lamaen. Bloom. Udlagt. Finish. Hvis for det skal. Det er mit tag, den der. Okay, what? De virker ikke ind i det her. Au! Combat går selvfølgelig lidt ondt. Jeg har lige glemt det. Han healer, han drog en mini. Han ramte igen. Han dog. Nice. Er der nogen, der lige brugt dronen? Ja, det gør jeg også lige. Hey, wait. Han sidder oppe på dronen, eller hvad? Okay. Ja. Så tog man op på dronen. Jeg skal bare ind. Ja, jeg prøver lige med det her. Jeg har minis. Ja, det har jeg også. Oh my god, de keder sig. Altså sådan for real. Vildt meget. Bare skynd dig ind. Det kan jeg langt fra. Hvor er der dronen? Fordi der sidder de oppe på. Og så er holdt. Jamen, jeg må bruge alle mine matcher. Efter de kan tabe. Hvor er det et bål? Nice. Der er det, jeg lige... jeg er selv, jeg gør det her, men kæft nogle tabere. Don't be that toxic. Ej, altså når de er... Don't be toxic! Hvorfor blev du den? Når de er sådan der. Jo. Hold kæft nogle tabere. Vent, hvad? Wait, what? Vent, hvad? Der er flere. Slap af. Det er under mig, ja.
Jeg er i nødvendig. Nope. Det er selvfølgelig det andet hold. Jeg har den forkerte pickaxe på, det er det der galt. Sådan der. Der er et par stykker her. Men det går for lame, man. Der er flere endnu. Han har to gange ord. Nice. Han er bare mat. Han har taget lame, man, selvfølgelig. Og han har en trap. To traps. Han rammer lige præcis med den ene, hvor han heldig. Tak. Jeg troede, jeg havde noget dodge, den der. Hvordan gør ikke det? Ej, den er værd. Han er knocked. Han er helt godt. Jeg lægger midkæld og minis, den er rigtig gerne med. Ah, det er minis og midkæld 3 her. Jeg smutter bare oven på bus. Der var ikke nogen minis. Er det dig? Og jeg er mig med minigun. Er det minigun mod minigun? Hahaha. Minigun combined med den nye shotgun. Det er nok. Wow. Det er den der med kisten over i den der røde container der. Sådan der. Hvis han kravler. Åh, det er en kæreste. Den er der. Jeg rammer ham måske lige, hvis hun... Okay, du fik killet, jeg tænkte. Det var med kæmpe kurs, hvis jeg fik ham, der jeg ramte ham en gang. Go! Jeg smider ikke min minigun. Nej, det gør du ikke. Jeg bliver lidt sur på dig, for den er god. Wait, what? Det er ingen mening, det der. Ja, det forstår jeg ikke helt, hvordan der skete det der. Der er ingen match. Der er 20 match. Whoop! Nej, shotgun. Okay, yes, den ene vil køre ud. Den ene nok. Jeg får nogen bagfra. Det gør der også, der er ikke rigtig match til det her. Lige hans ting. Oh my god, jeg fandt hende. Oh, hun var lige der. Hvor var der en? Han er headshotet. Han er low. Hans ven kommer, lyder så. Hans ven er ramt 5 skjold. Nice. Godt, jeg distracter os og tisker dem sådan her. Ja, det laser okay godt sådan en minigun. Ja. Det er ikke nok. For Razor. Der er low. Getting in! Man står bare lige der. Åh, han er cute. Ham der er cute. Okay, det er cool. Han var ikke cute nok. Nej, hun var det ikke. En har ramt ned 4. En er nok. Han har lovet ham her. Kan jeg stil? Det er jo i orden. Jeg har også kodet sig lidt. Men igen, kæmpe laser. Han har ramt hovedet gange 9, og så der er så snart ud bag. Han er nok. Au. Og der er flere, der er to holder. Au. Yeah. Så ramte en 68, der står der. Yeah. Og han døde der en anden en. Wait. Der er ikke mig også. Der er to hold mere. Der er en bot til over på det hold. Okay. Og så den anden, han står og slår der. Ja, prøv bare lige komme lidt over der. Ja, de er ikke så gode. Jeg prøver det der. Bare lige bruge dem alle sammen, så bare prøv. Ja, det er super. Der er en medkit okay, til dig. Ja. Stick to the plan! Fuck! Det der... Kæmpe prøver jeg lige. Bort lidt det der. Ligger han der og hygger sig. Wait, han er til... Hvor er markeren? Han kommer der. Han kommer der. Så stick to the plan! Han prøver at komme med comeback, det er det, han kommer. Okay. Jeg har virkelig ikke tænkt, at det er perfekt. Jeg synes, det er set før, at vi sidder i sådan en situation her. Ja.
så vi kan snige væk. Der er nogle flere. Du har ramt heroppe, fordi de sidder på dig. Jeg smider til min minigun der ned, så nice. Nice. Nice, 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 Billy, nice. Ah! Ja, jeg har min, du har minis også, eller hvad? Han er nok en der. Okay, nice. Jeg har den ene, han bliver op. Han er hvid. Okay. Han vender op ud. Han prøver at trappe mig med. Men de skyder på hinanden. Nå, oh, okay, de er ikke sådan. Okay. Camp the game moment. Hey. Han dør i solen, hvis han ikke kommer i hvert fald. Nice. Jeg tager. Nå, han var dernede. Nå. Åh, jeg snår time. Jeg snår time. Jeg snår time. Jo, kan jeg godt. Nej. Det er så cirkus. I missed my opportunity. Den havde jeg ikke regnet med, at vi vandt den der. Den gav så, den gav vi jo fanget dernede ved shift. Det så lidt sort ud. Det gjorde det. Ah. Har du bare så gå ind og slå på hende? Jeg har tænkt mig at fjerne hende den skov. Okay. Når man bare tror, at det er loadet ind, og så er der bare tre under hende. Så kan vi sådan brrrrt. Der er ikke nogen, der skal have gratis tre. Så du vil simpelthen til? Okay. Kom jeg til at bruge for mange match? Det er selvfølgelig heldigt. Nå. Ja, det gør jeg. Så nu går jeg lige smadret lidt mere. Han er low. Ja. Ej, så var han bare selv, altså. Det er selvfølgelig heldigt. Jeg havde en bedre AR end grå. Jeg skal sætte. This is mine. I think here. Der, ja. Jeg står med sniper der. Nej, nej, nej! han er ikke sjov. Han vælger kun at smadre en. Og det er that's what you get. Okay. Ah, oh, dang it. Nej. Vi kan gå over og farme noget sten. Jeg har 400 sten, så jeg godt lade det. Jeg har 400 sten, præcis. Og lige rebootet. Ja, jeg ser mig. Så de er lige over dig. Ja. Ej, nu kommer de over til mig. Fuck. Nej, jeg... Åh, han så lige den stille mig. Hun er oppe på huset. De skyder på det forskellige nu. Det her, det er jo high action gameplay. Yes. Jeg er lige inde. Ja, sådan. Eat. Det her, det er genialt. Quality content. Det må man sige. Det bliver ikke bedre, det her. Han er... Jeg ved ikke. De er sgu ikke færdige. Han er lige over mig nu. Ja. Hvor mange gange er han? Han er over til hjertet. Han tager og kigger på dem. Oh, no. Han skyder på nogle af dem. Oh, shit. De er ikke færdige. Jeg har lyst til bare at hoppe over på ham her. Men det... Hvor kan man prøve så hårdt at edit den der ned, men det kan han ikke. Skal I bare... Ej, hvis han begynder at skyde på min, så går jeg ud. Ja. Jeg tror bare, han nøjes med at smadre en. Han blev lige snakket. Ja. Han blev ikke ramt. Det er det, du får for... Var han ramt? Ah, okay. Ja. For skyld. Jamen, den han lige under mig igen. Jeg kan bare lige tage dem lige rundt, hvis det var. Han går bare i fight, ham der. Ja. Og det er fordi, de buller derovre. Ja. Jeg har 9 granater, jeg var lyst til at kaste over. Selv i Vanessa, hun siger. Ja. Der er en nok der. Hvis det ikke, er en zone, så kaster jeg bare en masse nacer på dem. Lidt ud der. Den anden pande på første. Vi er ikke i en zone. Skal vi bare gå ud eller noget? Der er en masse næse der. Jeg ramte ingen. Men de er ikke sammen, Nå, der er også en der er alene. De kom bag ham. Ja, det er bare bygget. Men laver de helt deroppe, mand? Det ved jeg ikke, de bygger bare. Jeg skal lige få ham, jeg håber han er real på.
Åh, hun er skudt i luften. Ah. Men er alle sammen alene? Der er en inde i marken. Han er lige på mig. Kommer. Han død. Nej, så den sidste, han sidder inde i marken. Okay. Har jeg ikke sin gameplay det her? Det er kæmpe, kæmpe nice. Jeg havde han et eller vi kunne springe i luften. Han sidder inde i marken. You have to move, bitch. Det var dig, jeg... Det var kun dig, lille hylde. Han død. Jonas, by the way. Cones! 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 Ja, jeg fik så godt nok to, men... Ej, jeg koner mig selv! Ej, det er uheldigt! Det er uheldigt. Ej, jeg koner også mig selv ligesom den første kone. Wow. High action gameplay. Men jeg nåede damage lidt. Ah. Det tændes ikke. Åh, nå. Lidt kan også bruges. Hvor er den? Nederst. Der er to andre. Det er en nok. Ja. En med død. Så er det kun ham. Han er hvid. Han er helt glad igen. Hvad blev han af? Hvor er han henne? Nej, jeg er på. Jeg fik ham der. Åh, oh, nice. Har du nogen andre, der skulle komme? Okay, jeg har en healing herovre. Hello. Hello. Ja, chok, tag det. Okay, og der er ikke nogen keys ned under broen, så du behøver ikke dø for damage. Nå, men det var ikke den, jeg troede, det var den ovenpå. Nå, det er den. Nå, okay, jeg tager den der sådan en nisk skyld. Og så gælder jeg kan. Er det en sinks? Ja. Er der en herinde? Han kommer en ace over. Ja. Han skyder hende også der. Han er herude, så ham. Den ene derovre har ikke noget skørt, han er taget på afstand. Ja, det er lidt trist, du har taget lån på der også. Der er stadig en over. Sydøst. Kaster en ace. Der er en lige på mig. Kommer. Nice. Ui, han har laseren fisken. Au. Knocket en. Nice. Er han trap ned og sætter en sted? Fisken kom ud igen. Jeg kan ikke fornemme, hvor folk er. Er nogen lige ned under? En død her. Ja. Så der er nogen derovre sådan. Jeg tror, at det der noget stikker i. Den anden, han er no skin, han står helt nederst. I er begge to nede på jorden. Okay. Nå. Han døde den ene. Fisken tilbage. Den kommer ud nu. Nice. Det. Nu er det min. Nu har han. Du har den. You got this. Ja. Ja da. Ja. You got that.